Du har jo en økse, ikke? Skal du bruge den? Gav med dig, homo. Der er mange homoer i verden. Dang, girl! Hallo, hvordan kommer vi ud? Vi gør sådan der. Tak. Og så klikker vi lige på den, til den kan køre videre. Det var så sjovt. Det kunne være fedt. Hallo, der er en laser herhenne. Ej, Der er kom. en lasersigte. Den fede havne skal ikke prøve at knæppe min ven. Shit, du flår højt op i luften. Så du det? Ja. Jeg har brug for hjælp herovre. Nej, det har du ikke. Jeg har brug for hjælp. Ja, okay. Nu er I med dig, Christian. Jeg er optaget. De fede ko, hele mig! Vi har allerede... Den kører ikke videre, mand. Hvad sker der for det? Fordi man skal klikke af på det nogle gange. Klamt. Det er jo fedt nok. Så det kunne være fedt, hvis du... Gav med jer zombier. I skal ikke rømme min kæreste. Nu er du også begyndt at blive liderlig, hva'? Jeg må kun gå i seng med mens jeg mor. Og hvad vil du gøre, hvis din mor ser den her video? Whatever. Den syge pige kommer. Witch! Jepper. Så jagter den mig. Den løber bare efter dig. Op på grineren. Det er fanden! Jeg fik den lyd. Hallo, vil du høre, hvordan den ser ud ved mig? Hvordan? Det er sådan en tegnefilmspige. Bitch slap! Du har set de der kinesiske tegnefilm, ikke? Ja. Sådan ser de ud. Hun patter. Nej, det kan man ikke lige se. Få gem med dig, homo! Gider hjælpe mig, der er en homo efter mig, der er biseksuel i dag. Det er mere. Der er meget... Sådan meget sex over i dag. Ja. Det er helt vildt. Du må ikke røre min kæreste. Jeg er til mænd nemlig. Ej, det er jeg ikke. Fucking lorte boomer! Ah, det er en smoker, der har mig. Det er derfor, den hedder en smoker. Den laver fucking smoke! Den laver bummelum. Så er der lige en fed homo, der har mig og piller med mine patter. Hvis du havde nogen, altså. Ja, hvis jeg havde nogen. Tag en HP, tag en HP. What the fuck? Herovre, Crazy. Der, tag den hurtigt. Der er et andet våben derhenne. Er det bedre? Ja. Men... Hallo! En torture hammer. Hvorfor er der Ja, jeg har 2 HP! Skynd dig helt nu. Jeg har 1 HP! 1 HP! 1 HP! Helt. Fuck yeah! Kom så kører vi. Der kom. Fuck, den har mig igen. Der er også en boomer, der har mig nu. Jeg var nødt til at ofre mig for dig. Fuck. Der er ingen, der ringer til mig. Igen? Sæt den på ikke forstyrres i stedet for. Jamen, så kan de stadig godt ringe til mig. Ja, men du kan ikke høre det. Kan jeg ikke? Nej, du kan ikke høre det. Okay, vent lige. Der er en, der har brug for hjælp. Sådan der. Sådan der. Nick har brug for hjælp herovre. Han er min digel, ikke? Skynd dig, gå derover, Crazy. Jamen, jeg prøver at komme ind, mand. Crazy er en dør lige med, tror jeg. Mig? Nej, Nick. Jeg er helt Jeg er inde nu. Min digel, ikke? Det er sådan en tegnefilmsdame. Fuck! Jeg røg ned! Hallo, jeg er nede! Hun kaldte mig lige baby. You are like, du elsker det. Nej. Op her! Du skal herind. Jamen, gå op her og stå. Hallo, der er en digel derinde, du ved ikke, eller ikke? Hvor der er? Min digel, ikke? Den er... Tag den her genopliver. Skynd dig, tag den der genop. Så kan du vi lever en op, hvis... Gav med dig, homo. Man kan ikke komme ind. Åbn den lorte dør. Man kan ikke komme ind der.
Det her det er ikke en genoplever, det tager mig for anderledes skud. Er det? Ja, det er en ildskyder. Se, jeg sætter den ned, nu skal du klikke højre E på den. Sådan der. Nice. Så kommer der ild. Har du aldrig vidst det? Nej. Jeg har ikke spillet lidt for det særlig meget. Det er ildskud. Hallo, jeg hopper ned. Fedt nok, der kommer ild i dem. De løber rundt som... Fed Hunter hammer! Og jeg dræbte den. Fuck, vi er nødt til at heal de andre nu. Skal de heal en? Det er lige meget med dem! Er det? Prøv at se, hvor grim hende der er, mand. Ham, det han ligner Mario, eller sådan en. Han, en eller anden mærkelig blå mand. Kan ikke huske, hvad ned. Blå mand. What the fuck? Jeg vil hellere have en deal. Ja, kom nu, vi går. Lol, jeg har lige healet Nick. Hvordan kan han allerede så lidt HP igen? Har du fucking lige healet ham? Du skulle have healet mig! Var jeg ikke vigtigst? Hvorfor skulle jeg hjælpe din dumme kælling? What the f... Åh! Ja, tak. Så er der ingen, der hjælper mig, mand. Jeg blev lige taget. Din dumme hue, mand. Hvordan kommer vi ind? Nej, kommer vi ind. Og det herovre, tror jeg. Det herovre, tror jeg. Hey, det sagde jeg lige efter, jeg var. Hey, det sagde jeg lige. Hey, det var der kom ind først. Det er mig, der gør. Hvad tænker du? Der er sådan en lige han. Ej, skal vi ikke stoppe det der? Stop hvad? Heal, der er heal, dude. Heal. Hallo? Ikke tage dem, ikke tage dem. De andre må ikke tage dem. Fuck.